tror... Det kommer til at gøre. Nej, det gør ikke ondt. Filmer du? Ja. Så er det sidde stille, skat. Sidde stille. Nej, jeg rørte den næsten ikke. Det var sgu godt nok nemt. Se, skat. Ej, hvor er det flot. Det gjorde overhovedet ikke ondt, vel? Hvad? Der er ingen Må jeg se, ord må jeg se? overhovedet på. Nå. Er det bløder lidt, skat? Ja, det bløder bare. For smølferne er klar med deres nye champignon. Hold da fast, Isak. Det var nemt, hva'? Og andre finurligheder. Og lige nu skal gamle til at holde Det gør ikke ondt, vel? foredrag. Her er det nye Nu kommer der snart en ny tand. Må jeg se? Må jeg se, Isak? Må jeg se, Isak? Hvad er der? Så. Det gjorde ikke ondt, vel? Her. Tag lige, drik lidt og få skyld i munden. Skyld, og så spyt det ud igen, ikke? Hvad laver I? Forsigtigt, spyt det ud hernede. Nu har han smitter. Det var godt. Så du også i dag, Ariam, hun har også, hun har også rokketænder. Ja. Så du 8 rokketænder eller sådan noget? 8. Hold da op. Er der nogen af hendes, der er røget ud? Nogen. Det var flot, skat. Så skal vi kigge. Så skal vi have et billede af det. Kan I se den anden? Den anden derinde? Din tunge. Så du din tunge? Den kommer lige ud imellem. Jeg vil godt blive hjemme i morgen. Ja, vi skal... Jeg vil ikke til tandlæge i morgen. Jo, vi skal til tandlæge. Jeg gider ikke. Prøv lige at gøre sådan her. Jeg kan se den anden tand dernede. Kommer det? Ja. Må jeg se? Den der ved siden af, den er også rokketand. den der. Hvis du prøver at kigge helt ned. Den der tand der, den er også ved at falde ud. Den der. Det er rigtigt. Den der? Må jeg se? Prøv. Er det ikke også en rokke? Nej, jeg gør ikke noget. Du må ikke røre ved. Nej, jeg skal bare... Så gør det med tungen, så viser det med tungen. Gør sådan der. Og så skub til den med tungen. Så kan du vise, det er en rokke. Den anden, den der. Den der? Ja. Er den ikke? Nej. Nej. Er det ikke? Nå, må jeg lige mærke? Nej, det er den der. Den anden. Den i midt der. Det var også dem, du fik aller først, da du var lille baby. Der startede du med at få 2 tænder dernede i undermunden. Da du var lille baby. Så dem, der kom allerførst, de faldt også allerførst ud. Ja, og så kommer der ud også nye tænder. Kunne du se den, at der kommer en ny ind? Det er godt, du har taget den ud. Det er godt. Kan du se den komme op? Jamen, jeg kan ikke se det. Må jeg se så? Jo. Det tager lang tid. Nej, der går et par dage. Skal du se det? Nej, der går 1099 dage. Så er der nok sådan en ny op. Du er stor, dreng. Så Det skal du til at rokke med den anden der ved siden af, så den også kommer ud. Så de kommer til at komme ud sammen. Ja. Du gør det bare sådan der. Men jeg vil ikke til børnehaven i overmorgen. Jo, det skal vi. Nej. Jo. For hvis Jo, man til at bage det hold, som hvis man til en roktand, som jeg tager ud, så bliver han rigtig bange. Tror du det? Mhm. Og så kan du fortælle en eller anden røverhistorie om, at du har været oppe og slås med en stor varulv, som slog dig, og så faldt din tand ud. Det gider jeg ikke. Eller et rumvæsen, eller et eller andet, du har været oppe og slå. Det kan du da bare sige.
Nej. Det synes jeg kunne være sjovt. Nej, jeg siger til mamma, at du har taget en rugtandhage. Det siger jeg. Nu skal jeg i børnehave. Men jeg gider ikke i børnehave. Men kan du mærke den anden derovre ved siden af? Den er også lidt løs. Men den anden, det er min far, der skal tage den i. Au. Ikke også? Prøv selv at gøre sådan det. Nej, den der. Kan du mærke? Den Må der. se. Kan du mærke den er lidt? Må se. Prøv at lade far mærke, om den også er løs. Så det bliver far Men stor, ikke også? den er ikke meget løs. Kom nu. Det var godt nok nemt at tage den ud. Ja. Det har ikke noget også. Ja, det er også en rugtand. Jeg tog rugtænder. Det begynder med at snakke det. Den er lige her. Ja. Den er ikke meget lys. Jo, den er Den er Vi ikke skal ikke meget tage den løs. af. Nej, vi tager den ikke af. Vi tager jeg den kan ikke ikke tage af. den af. Jeg skal bare mørke det. Vi tager den ikke af. Ja. Ja, Den det er er også. bare lidt løs. Men du var det, du begyndte med at snakke sådan der. Nå, så tager jeg billeder, jeg begge to. Far,